Yo, what up boys and girls, det er Swool back med endnu en af de her YouTube-videoer, hvor mig og gamingkone har tænkt os at predict Heat 3 og 4 i den her video. Hvis ikke I har set det, så er Heat 1 og 2 predictions allerede ude. De er jo højst sandsynligt spillet, når I ser den her video. Og forhåbentlig så kommer der altså også en video med mig og kone, hvor vi lige kigger tilbage og ser, ramte vi plet på dem vi havde valgt, missede vi fuldstændig. Den video skal nok komme ud, men hvis I ikke har set den, så anbefaler jeg altså lige nede i beskrivelsen, har jeg smidt et link til videoen, vi lavede i går, hvor det var Heat 1 og 2. Ellers så som sagt, det her det er Heat 3 og 4. I kender formatet, der er ikke så meget der. Husk at smide like på videoen, husk at sub nedenunder, hvis du kunne tænke jer at se flere af mine videoer, og brug kode Swool i itemshoppen. Without further ado, jeg hopper direkte ind i videoen, boys. Og vi er tilbage! Velkommen til en ny video! Samme dag, ny tid. Ny tid for jer, knap så meget ny tid for mig og Kuno. Heat 3 og 4, vi er lige blevet færdige med at record. Heat 1 og 2, vi har lige taget et glas vand, vi har lige holdt en lille 5 minutters pause. Og nu er det altså i gang igen. Og forhåbentlig, så er der altså, hvad skal man sige, lidt nemmere vej til at finde de 50 spillere, vi godt kunne tænke os at vælge i Heat 3 og 4. Fordi Heat 2, Kuno, vi havde sgu problemer for at være helt ærlig. Ja, der er mange spillere der, så forhåbentlig, så er det her lidt mere lige til. Hvis ikke I har set det endnu, så er der et link nede i beskrivelsen til video nummer 1 i den her serie her. Hvis I kunne tænke jer at se, hvad for nogle analyser Mike Kuno bruger til at komme frem til de spillere, vi har valgt, så kan I altså finde dem ned i descriptions. Men lad os hoppe direkte ind i det. Som sagt, altid ligesom sidste gang, Kuno, vi finder lige ud af, hvilke danskere der er i Heat 3, før vi kigger nærmere på det. Og, Skram. Skram God. Yes, Mr. Scram. Så har vi lidt længere nede, har vi Dixie. Dixie. Flames-spiller. Faktisk en meget, meget elsket dansk controller spiller for Flames. Hvis du går længere ned der, så har vi Fix også. Og det er fordi, han har et eller andet fuldstændig basket navn, at jeg aldrig kan finde ham. Fix Wick. Ja, og så helt nede i bunden her har vi også Shiny, som også gik direkte videre jo faktisk. Jeg tror, det var for første dag allerede. Ja, det tror jeg faktisk, du har ret. Så har vi Alfred FN lige op til højre. Okay, tag Flicken. Flicken først her. Ja, Flicken. Og så lidt længere ned har vi Pablo. Der har vi Pablo Wingo. Pablo, nede Pablo. 32, tror jeg. 32, ud der. Bips. Pablo Wingo. Og så lige under ham har vi Alfred. Lige under ham, der har vi Alfred FN. Yes, og det er altså 7 styks danskere i det heat her. Så det er faktisk det heat indtil videre med flest danske spillere. Ja. Giver vi dem... nu går jeg lige herind allerede. Den der lige her til 60. Præcis, kig lige hurtigt, okay. Det første man tænker her, det er jo, hvor lander Skram, hvor lander Dixie, de er nok de to største navne i det her, hvor lander Fix, hvor lander Shiny, det er de der, det er dem der er de største navne her. Hvorfor er det Dyvi, han er på den her nu, i Caddy? Det er nok et, en fejl. Nå, men så fandt vi ud af, hvor han landt. Ja. Nå, ja, lad os se på det. Lad os se på det. Vi har Skram, hvis vi starter retail. Der er altså stakket op, det må man sige. Passive Q, Wakey, og så en spiller, jeg ikke er så bekendt med, men altså to af topspillerne, sammen med Skram Early Game. Det er jo ellers retail et sted, der er kendt for, at du sagtens kan være mange, der lander der, fordi at det er så, hvad skal man sige, fordelt. Man kan snilt få en 4-5 keys der selv, og så er der altså mange udveje, både om bagved, men også ind i midten af mappet. Skram, han har prøvet det her mange gange, også i flere finaler, fordi han var med mange gange i løbet af de sidste par uger. Jeg tror ikke, det bliver noget problem for ham at komme ordentligt ud af det. Og ham, han spiller lige over for Wakey her, er jo altså også en spiller, der har rigtig meget erfaring. Jeg tror, at Wakey, ligesom Skram, har nok en gameplan om at undgå de her early confrontations og fights i early gamet så meget som muligt. I hvert fald i starten. Shiny. Over. På den linje. Flopper på en linje. Det er jo faktisk flopper foran fuldstændig klemmet af danskere i alle heats indtil videre. Og der landte han også, da han gik videre direkte. Så ja. God mulighed. God mulighed. Vi kan se, hvor Fix han lander henne. Fix, han er altså røget til Holly Hedges sammen med en anden spiller. Spørgsmålet er, om det holder. Hvis det kun er en anden spiller, Kuno, så kunne det altså også være noget, der kommer til at fungere rigtig, rigtig, rigtig fint for ham. Jeg mener, der er 16 kister eller noget af den stil i Holly, så hvis han kan få halvdelen af det, 8 styks, så tror jeg, at han skal være ovenud tilfreds med det, plus muligvis nemt Storm Surge tags inde i midten af mappet her, hvor det er meget åben, eller en flank nede imod Weeping, altså mange gode ting,
der snakkede også med ham tidligere i dag faktisk, og han sagde, at han var confident, så må ikke, at han kommer til at gøre nogle gode ting. Jeg tror i hvert fald, han har gode muligheder. Pablo, den er der, kan vi se. Lidt nedunder, Pablo Wingo. Savværket Kuno, et rigtig, rigtig, rigtig godt solosted, hvor der er uendelig mange mats. Det er simpelthen sådan et sted, hvor man nærmest er garanteret at få en eller anden form for lilla shotgun, offspawn, charge, tag, hvad man nu lige er til. Ikke så mange kister, ikke så meget shield, men man har jo altså muligheden for at komme ind i Weeping og hente nogle af svampene her. Ja, det kan godt blive fint, det kan også godt. Det er lidt et specielt sted, synes jeg. Det er det, ja. Jeg glæder mig til at se, hvordan han klarer sig. Han skal nok se, om han kan få upgradet nogle ting, måske gå ned og fiske. Så har vi faktisk en dansker fest. Duel. Fordi Flækken har altså landet dernede i al den tid, jeg har set ham. Og han har fightet hver gang. Han er ligeglad. Han tager han fighter. Og han fighter mod nogle af de store spillere også. Jeg har set ham fight mod Tues, tror jeg det er. Og putter sig. Så nogle af de store spillere, han bare smadrer og fighter dem i hvert fald. Og så lander han mod Dexter noget. Og jeg ved ikke, om de kender hinanden eller noget. Jeg tror bare ikke, det er et sted, man kan split suit. Nej, det bliver svært i hvert fald, må man sige. Vi ser jo faktisk, nogle af de her... nu er det her map jo ikke korrekt 100%. Der er ikke 100 spillere på det her map. Det er kun dem, der lige har sådan geden og sætte deres navn på. Men hvis det er rigtigt, at alt det her orb er frit, så er der jo ellers også god mulighed for Flækken muligvis at få en 3-4 kister her, og så rotere over på de her pipes her, og ind gennem midten af mappet, hvor han godt kunne få en rute, der lignede noget, som jeg prøver at markere her. Det kunne godt sagtens fungere. Vi kunne jo håbe, når vi har Danmark-hatten på, at det ikke bliver Grief Fiesta i Wrigley Rig. Lige i det heat her i hvert fald. Jeg ved ikke, om Alfred han er på mappet her, faktisk. Det tror jeg ikke, han er. Alfred, altså en spiller, som... Jeg prøver lige at ramme en al... Det er med E, ikke? Alfred. Jo. Okay. Han er ikke på mappet, men altså måske også en spiller med lidt mindre omtale. En spiller, som ikke så mange kender, som det er måske derfor, at han ikke er der på. Hvis man går ind på hans Twitter... FN, tror jeg. Så kunne det jo være, at vi var heldige at finde et tweet om, hvor han lander. Lige præcis. Det ligner noget Benji Fish i det her. Ja. Det har vi jo altså Wave Styler på allerede, så... En konfrontation early for Alfred med Wave Styler personligt. Ville det nok være noget, jeg rigtig gerne ville have undgået, men... Hvis han kan have vinde den, så er... Nogle af de her problemer her, som vi har nævnt i den tidligere video med Storm Surge, det kunne jo altså være rigtig, rigtig godt, hvis du er lidt mindre erfaring, hvis du har haft svært historisk set med at lægge en god gameplan og finde muligheden for at få Storm Surge på, jamen så kan en af de mest effektive måder at gøre det på jo simpelthen bare være at sige, jamen så fighter vi early game, og selvom det historisk set ikke har været den rigtige strategi, så har det heller aldrig været den gode strategi at dø til Storm Surge i flere games. Så altså, det var danskerne, så vidt jeg husker. Der var ikke flere, vel? Nej. Det tror jeg ikke. Er der nogen, du har... Pablo. Så vi Pablo. Pablo, han landte... Hvad hedder det? Savværk. Det er det rigtigt, rigtigt. Det er bare mig, der koger. Så der er altså nogle gode ting her. Tre stykker, kunne vi godt få videre her. Skram går jeg ud fra. Dexy og Fix, tror jeg. Dexy. Og grunden til, at du sætter Dexy videre, er det måske... Du tror, at Flækken, han kommer til at falde på, at Dexy, han går videre? Jeg vil ikke fight Dexy. Jeg synes, han er rigtig god dygtig til at fight, og så har han controller. Og så, og hvem, controller man... har altid været stærkere end mouse keyboard, stort set altid i hvert fald. Det er jo altså det her med, at aimet er rigtig, rigtig vigtigt over spawn, Kuno. Og det har han, Dexy. Det kan man ikke komme udenom. Og hvem var den tredje, du sagde? Du sagde Fex? Eller? Ja, jeg tror Fex. Jeg tror, han har en fin strat. En underdog her kunne godt være shiny. Det kunne det være. Pablo, Alfred, lidt mere underdogs for mit vedkommende i hvert fald. Jeg vil sige, på nuværende tidspunkt, der har jeg altså ikke... jeg håber selvfølgelig, Alfred han viser mig, at jeg tager fejl, men det her med at lande lige ned i hovedet på Wave Styler, det tror jeg altså, han kommer til at fortryde. Man kan håbe, at jeg tager fejl. Pablo Wingo har en god strategi, men har han... hvad skal man sige, erfaring, Flækken, har måske ikke den bedste strategi, med mindre at, vi har jo set det her før med, at folk ikke laver alliancer, det må man jo ikke, men simpelthen måske har en lille indbyrdes aftale om, at du får den halvdel, jeg får den halvdel, og så lader vi bare løbe stille og roligt, det kan man håbe. Men ellers så er, som du siger, shiny en dark horse, og jeg vil faktisk sætte ham over, Kuno. Og det, nu har jeg gjort det et par gange. Jeg tror faktisk, jeg har gjort det i alle tre heats indtil videre. Den dansker, der har været på Flopperporn,
har jeg faktisk smidt videre, og det har jeg, fordi at jeg synes spottet er rigtig godt. Hvis man kan få de her fisk her, så kommer det altså tit til også at reducere en hel del tilfældigheder i late gamet. Man har muligheden for lige at sætte sig ud bagved, klotche point eller to. Og det her med, som vi også snakkede om i sidste video, med ikke at dø off spawn, der er jo som sagt et point allerede ved top 75. Så det er jo altså de første 6 point, man kan få der. Hvis man slet ikke dør off spawn, kan man komme i top 50, så er det jo altså 12 point der. Og så ser det absolut meget mere overkommeligt ud at finde de sidste 16-20 point. Så jeg vælger at give Shiny muligheden her for at hoppe videre. Hvis vi kigger lidt væk for de rød-hvide farver, Kuno, så er der også nogle... Der er mange blå, hvide og røde farver her, både på lodret og på det andet led. Ja, Greasy her, han skal nok gå videre, tror jeg. Han er så dygtig, jeg tror også han vandt i søndags. Ja, og jeg mener faktisk, at de sidste to gange, der er han blevet nummer 2 og nummer 1. Kan det passe? Eller var det nummer 3 og nummer 1? Det er i hvert fald to gange top 5, hvor han vandt en af dem. Så en spiller, der er absolut ved. Nummer 2 lørdag vandt. Søndag. Så altså en gennemsnitlig plads på halvanden over de sidste to qualifiers. En mand, man skal være uhyre bange for. En spillestil, hvor han ser meget ligeglad ud med de her crash pads her, men det er altså ufattelig effektivt, det her med bare at komme ind. Controller spiller også, så vidt jeg husker. Så aimet i orden der. Link, en anden mand, der har aimet i orden. En lidt kontroversiel spiller, som community har kigget lidt ned på. Men Thor, Wakey, Mergen. De tre næste der, Mergen en af de bedste solospillere over lang tid. Og jeg tror faktisk, hvis jeg ikke så helt forkert, så er Mergen faktisk blevet sat indtil videre alene på båden. Så har altså muligvis en gratis launchpad hver eneste gang. Offspawn. Ja, så går han også videre. Savit blandede resultater i finals, vil jeg sige. Hans mekaniske evner er absolut, hvor de skal være, men rotationerne kan altså godt halte. Og kan altså derfor ligne lidt dag og nat nogle gange, om han er helt vildt dygtig eller... Virkelig, virkelig ikke særlig dygtig. Så jeg vil lige hoppe ham over indtil videre. Cura, jeg ved ikke, om der er nogen spillere her, du har et specielt øje til. Jeg har måske et lille øje til... Videre, tror jeg. Okay. Jeg har et lille øje til Slix. En anden dag, så jeg tror, han skal nok gå videre. Absolut. Slix, ham har jeg et rigtig, rigtig godt øje til. Der er det altså ikke danske Slix, vi snakker om, men finske Slix, som har vist over flere omgange, at han sagtens kan finde ud af at spille solo. Edison, svær mand at komme udenom. Putrik. Svær mand at komme udenom. Skal jeg lige prøve at se, om han er sat på cat i corner? Det er han ikke. Dyrvig spiller altså ikke i det heat her, så jeg ved ikke lige, hvorfor han er der. Men Seppi... Han går videre med det dropspot der. Det tror jeg, du har meget ret i. Diego GB. Lige ved Slix. Kongen. Spørger jeg ikke. Hvor var... Seppi, han var til... Vi lige tøjer for Slix. Ja, der. Bum. Det kan godt ske, jeg bare lige skal begynde at flytte dem over, faktisk. En sekund. Jeg flytter lige lidt af dem, vi er helt sikre på. Yes, sir. Ricky, Virgin, Schlix, Edison, Utrik, Seppi. Det var altså de første 14 mand, som vi har nævnt her. Kuno, Brief Styler, snakker om tidligere. Jamen kunne jeg altså også godt være fristet til bare at give en plads. Det tror jeg, det kunne være en god idé. Smider ham på. Jeg tror, det her er også en heat, hvor vi godt kan se en del overraskelser, for jeg tror, der er lidt mere plads til det, end der var i det forrige. Tror jeg også. Lidt mere blandet heat med nogle forskellige personer. Så skal jeg lige hurtigt se, om Diego GB... Han har jo altså Link i Weather Station, og... Han er over til højre, vi så ham derovre. Han har flyttet sig en plads. Han er altså ellers kongen af Weather Station, har gjort så meget kendt for lige fra dag i dag. Vi har Kirachi nede, længere nede, og vi har... Kirachi svær mand at undgå og smide videre, ikke også? Vedel, den tyske spiller der, som også er en lille smule... Ja, Vandel. Hvor har vi ham her? Det er ham her, Vandel Rayleigh. Han er også en lidt kontroversiel spiller. Tashinken, et stort navn, men solo performances, det har altså ikke nødvendigvis historisk set været... Hans aller største, hvad skal man sige, force, vi ellers er navn hernede, Kubex. Ja. Svær mand at komme udenom. Har jo altså ikke gjort det særlig godt, den her FNCS. Hvad jeg lige kan se, hvor han ligger på leaderboardet her. Men
ham har jeg svært ved at se ikke gå videre, hvis jeg skal være helt ærlig. Så har vi folk som Kjolis. Ja, den, han er også et stort navn. Det er han. Et stort navn. Også, der er Nyrox op, og han har jo ikke gjort det så godt i lang tid, men må ikke også, han kunne være der. Men erfaringen trækker det. Altså også en slat her, må man sige. Jeg tror også, at jeg gør mig selv en tjeneste lige og smækker Kjolis over. Så har vi 5 styks mere, vi kan sende over til højre. Jeg tror, vi skal over fange... hvad hedder han? Avester Kira, der blev nummer 10 ja. Eller 11 en af dagene i weekenden. Så Siberia Jake, han er så også god. Han er også rigtig, rigtig dygtig, ja. Så ved jeg godt, at jeg har set lidt væk fra Sabit, men spørgsmålet er, om han ikke skal have en plads. Det bliver nok svært at undgå ham. Cura. Controller spiller. Jeg er ikke helt overbevist. Jeg lige se her, om der er noget andet, vi må... Han kom altså til finals 2 gange. Hvordan gjorde han det? Det er i alle 4 dage, så må han ikke kure, han skal over på den anden side. Når jeg kigger på, hvad for nogen jeg tænker, der er sådan virkelig spændende, så kigger faktisk mest på, hvordan de har gjort det lige præcis i finalsene. Fordi at jeg synes det her, at det kan være rigtig, rigtig spændende at se, om de har, hvad der skal til. Fordi at spille de her semis og spille finals, det er altså nærmest 2 vidt forskellige spil. Ja, en god pointe. En spiller tilbage, Kuno. Vil du have æren? Jeg ved sgu ikke, den er så svær lige nu. Der er altså... Der er rigtig mange spillere, som jeg ikke kender super godt i det her heat her. Så det kunne godt være en af dem her, hvor at vi tager fuldstændig fejl. Skulle man... passiv derfra, der er retail. Præcis, det var også lige ham, jeg sad og tænkte på. Han er bare altså også med i DreamHack Finals, hvis jeg husker. Og det er jo simpelthen 25 mand, hvor vi giver 4 danskere pladsen. Forhåbentlig kan vi tage fejl, forhåbentlig kan det være endnu flere. Man har lov til at have de røde-hvide farver på, men det er simpelthen det, vi lige har valgt at sætte den her gang. Kigger vi lige en enkelt mere til højre, Kuno. Har vi altså heat 4. Hvad har vi af danskere? Hvad kan du informere os om, vi har danskere i det her heat her? Vi har Flick, som er det største danske navn den her. Wave han er nede omkring 20 der, ja. Så lidt længere nede på samme har vi en fuldstændig vanvittig mekanisk spiller, Hellfire. Ja. Han hedder Not Hellfire Pumptum Ingame her. Bas. Top. I toppen af linje 2, der har vi Swaps. Swaps? Controller spiller, så vidt jeg husker. Eller nej? Nej. Nej. Downs har vi også. Hans navn omvendt, så han hedder K2 ned omkring 27. Det er ham. Ham synes jeg faktisk har spillet rigtig, rigtig godt i mange af solofinalerne. Big Nob. Juker. Juker her. Og så har vi Erik og Hottie lidt længere nede. Sindssygt unge Flame spillere. Flame til Erik og Hottie FN. Ja. Og hvis man kigger på, hvem man regner går videre her, så tror jeg, at Flick han er relativt løst ind, i min opinion i hvert fald. Ja, Flick, der jo altså er meget, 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 har landet cracky i lang tid, har et af de allerbedste ry, eller hvad skal man sige, en meget frygtet spiller i cracky. Og spørgsmålet er, når tror jeg godt sige, at Flick han går videre her til heat 4, om han ikke godt kunne også få lov til at få cracky, muligvis uncontested, muligvis med en enkelt anden spiller. Ellers så skal jeg have lidt hjælp her faktisk for kortet, fordi jeg kunne godt være meget i tvivl om, hvor folk lander. Jeg ser Erik herovre til venstre. Han Erik simpelthen... har landet i lang tid, og jeg tror, det bliver en fin strategi for ham, hvis han kan få det uncontested, og det ser jo sådan ud. Han har landet der i al den tid, jeg kan huske, jeg har set ham i hvert fald. Normalt så er problemet med Castle jo netop det her med, at man skal rotere ind i rigtig, rigtig mange mennesker, og der er altså også nogle navne herovre. Nebby, Mitro. Mange spillere i Sands. Sweaty Sands. Det kan blive svært, men jeg tror også på, at hvis det er noget, man har gjort lang tid. Som han er, så vidt jeg husker, kun 13 år gammel. Så tror jeg, det er bedre at køre med noget, du ved, hvordan du skal spille. Absolut. Vi har Hellfire her, der er blevet sat på sammen med Browner. Hellfire, der er lidt ligesom vi snakkede om med Thomas i sidste afsnit. Nok en type, man ikke har lyst til at møde offspawn. Uhyggelig god mekanisk spiller, og jeg tror, at det her kommer til næsten at hjælpe Hellfire mere end det kommer til at skade ham, hvis Browner lige bruger et enkelt eller 2 games på at dø til Hellfire offspawn. Er jo altså også situationen, hvor at det er omvendt, at det er Hellfire, det koster livet, men det tror jeg ikke umiddelbart vil jeg give Hellfire klart fordelen i det matchup her.
Lidt længere ned, Swaps i Fortilla, et sted, hvor at, man typisk ikke fighter så meget af Spawn, selvom der er nogle store navne, Belvid, Mongrel, rundt om ham. Ikke et sted, hvor man typisk bruger så meget tid på at fighte off Spawn, så spørgsmålet er mere, om han kan få trukket zonerne i den rigtige retning, fordi der er altså, som vi kan se her, rigtig mange spillere, han skal op i, igennem. Vi så, hvis at zonen nede på det gamle Anna-spot, inden af Anna-spottet, hvis du kan huske det. Med ja, Robbers. Hernede et sted. Lidt til venstre. Ja, ja. Han lader en disco, simpelthen. Ja, ja. Og altså, hvis han kan få helt den firkant her helt alene, så tror jeg altså også, han er rigtig, rigtig glad. Så indtil videre. Jeg kan forestille mig, at Downs er op mod Steamy. Det plejer at være der omkring, han leger. Det er faktisk ikke helt løgn. Det er han altså ikke op. Han er altså ikke omkring broen. Ja, som vi også har snakket om tidligere. Ja, den er altså godt contestet. Det kunne godt gå hen og være et lille problem. For det er ikke et sted, du har lyst til at fight off spawn det her. Det er det ikke. Der er ikke noget. Og jeg kan se, at Downs, han er altså Steamy. Han er bare, det er han er bare ikke herinde. Jeg har lige set på hans støtter, så det ser ud til, at han er så lander der. Jeg går lige hurtigt ind. Downs 2K. Bare lige for the viewing experience. At Downs han har, altså griefing everyone Steamy in heat 4. Don't care about solos. Så det er altså Yannis, der lander der. Men der er jo plads til mere end to i Steamy, må man sige. Der er nok plads til også, at nogle af dem, der jo som sagt ikke er på kortet her, også kan lande der. Så ikke nødvendigvis skidt. Der er der altså større problemer for sådan nogen som Hotty. Folk, jeg godt kan lide deres position lige nu. Erik, jeg kan godt lide Hellfires position. Swaps er jeg ikke imod overhovedet. Har en fin position. Juga er jeg vild med hans position på det kort her. Ja. Flick også. Flick, klar. Det er jo som sagt også super, super fin. Jeg tror ikke, han er noget imod af ham her. Sabi også. Han, han lander. Jeg tror ikke, de kommer til at fight så meget. Jeg tror, ham og Sabi også, han kommer til at være meget passiv i den konfrontation. Det tænker jeg tror, meget ret i. Vi kigger over, tror, hvis vi skal flik videre. Flik er allerede blevet flyttet over. Jeg tror også, vi går. Altså, den er meget svær for danskerne, fordi flik er jo meget oplagt at nævne her. Men mange af de her danskere, der er under, er ikke nødvendigvis dårlige spillere, men er spillere, som er lidt hit og miss. Tit gode resultater, men meget uerfarne. Flames, Erik, Hotty, meget, meget unge. Jeg er lidt i tvivl om, hvor unge de andre er. Og selv, Hellfire er også unge, faktisk. Selv nogle af dem, der er lidt længere over på listen her, det er jo folk som Hellfire, er jo kendt for at være meget aggressiv, som du lige kaldte det for hit og miss. Det er lidt en type spiller, der muligvis slutter i top 10, der muligvis slutter i bunden 10, har det lidt på samme måde med Downs, Juger, Erik og Hotty, som du siger, mangler måske, eller har ikke vist tidligere i hvert fald, at de har den nødvendige erfaring til at klare det rigtig, rigtig godt på den helt store scene. Swaps har jeg faktisk lyst til næsten at sende videre. Jeg tror, Swaps skulle gå videre. Jeg tror han kunne komme til. Ja, det tror jeg godt. Jeg tror også, Hellfire, hvis han lige finder dagen og kommer i late game, så kan han godt gøre det, fordi han er altså en af de bedste til at spille late game. Jeg mener faktisk endda, at Hellfire, han har fået Bøjer til at live coach ham i finals. Det gør altså en. Nej, det har han ikke. Fordi Bøjer, han er med mig i Heat 4. Det er du fuldstændig ret i, så det har han faktisk overhovedet ikke. Det er mig, der snakker lort her. Jeg mener, at Hellfire sagde en eller anden, som han havde fået til at live coache. Kan være den Kaiser måske? Kunne være. Jeg tager den gode Danmark hat på her, så sender jeg Hellfire videre, men jeg ved ikke, de andre, det er svært, fordi jeg tror, Erik og Hotty og Yuko og Downs, de har mulighederne, men de skal virkelig være der på dagen. Altså, præcis. Det er jo ikke, fordi de har dårlige dropspots, nogle af dem sådan set. Nej. Den eneste, der rigtig har problemer, det er Hotty. Men som jeg sagde, jeg elsker Eriks position, eller Jukas position. Men jeg vil sige, jeg har ikke set nok til at sende ham videre. Så det bliver altså kun en lidt kedelig Danmark hat på fra min side af. Første heat. Nej, faktisk anden heat, hvor jeg siger tre danskere videre. En lille opsummering. Og jeg tror også, hvis vi kan få tre danskere videre i hver heat, så er vi glade. Så lad os holde den på det her, og det så kigge på, hvad er det de store navne, fordi der er faktisk også en rigtig god omgang store navne i det her Heat 4. Det må man sige. Vision selvfølgelig. Du kan tage de tre første, Kuno. Vision, Noah, Ligt. De går videre, det tror jeg. De er alle sammen virkelig, virkelig skarpe på tiden i det her solo-resultat, og de laver resultater hver uge i solos. Og Vision er altså på kortet derinde blevet sat på. Helt mutters alene i Holly. Og jeg har lidt en idé om, at hvis du bare ved en lille smule om solo, så er det navn her
en af de aller sidste, du har lyst til at contest, så muligvis han får et helt PUI helt alene. Noah Raley, som vi snakkede om i sidste video, Kuno, har altså fundet sig pænt til rette ned i Slurpee. Klart det ganske udmærket dernede. Jeg tror rigtig mange af de i toppen her, de kommer til at gå videre. Tuus, er han blevet sat på i Caddy? Nej, hvor er han blevet sat på? Tuus, skal vi lige prøve at se, om han er her? Okay, han er altså ikke blevet sat på endnu. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde noget fra russeren her. Monique, han lander Caddy. Land i Grotthuden, heat one. Okay, så han okay. er i gang med lidt troll. Så Monique, han lander i Caddy. Det gør han normalt, så Monique kan gøre det igen. Det tænker jeg. Det er ellers godt contestet Caddy i det heat her. Jeg tror også, han går videre. Han er en af de bedste. Han vandt Solcash-koppen i, ikke i dag, men i sidste uge. Mongrel er jo altså også et navn, som man meget, meget, meget tit hører om i solo. Ham smider jeg videre for os. Andelix. Ja. Svært at se ham ikke gå videre. Rotary. Og det er et nyt navn, men et navn, jeg tror, man ikke kommer udenom. Han gik altså videre til runde 3, altså finals, de første 3 dage. Og det vil sige, at han lige er blevet fyret op med erfaring, og han fik en 20. plads den tredje dag. Ja. Så ham giver jeg også en plads. Ledvig. Logi. Han kender vandt jeg ikke. Han vandt altså Aqua Nyrox throwback-koppen. Det var jeg ser dig. Så han har momentum gående ind i koppen her. Ja, ja. Ledvig, svær mand at komme udenom. Ja. Stabil spiller. Stormy Wright. Ja. Han er altså også rigtig, rigtig dygtig, synes jeg. Så er der et navn som Mitro. Og vi har jo tit snakket om de her navn før, Kuno, der enten ender i top 10 eller helt nede i bunden. Der er Mitro jo nok en, der spiller den stil, hvor man enten ender i top 10 eller helt nede i bunden. Men svært at se. Mitro skal nok være aggressiv i alt for mange game, men han skal nok også få det game, der gør, han går videre. Præcis. Det er hvis han lige vandt en med 10 eksempel, eller 8 eller sådan noget. Og det er jo altså det her, vi har snakket om formatet, også i sidste video, Kuno, men det er jo altså det samme at blive nummer 1 som nummer 25, og det gør jo altså et enkelt pop-off game, Mitro. Så er du altså videre, og jeg vil sige omkring det hit her, ikke det mest stack hit, mange spillere, som jeg ikke har hørt om før, der muligvis mangler erfaring, og vi ved, at Mitro, han er altså ikke bleg for overhovedet at spise dem meget, meget snilt. Og jeg tror endda, at Mitro, han var puttet på sit hjemby på det her kort indtil videre. Shark, lidt ligesom med Reason. Hvis du er uerfaren, så er det altså ikke Mitro. Det er ikke 8 kister på Shark, du har lyst til at conteste. Så han får nok også det her helt alene. Det næste, der springer i øjnene på mig, Sule, det er Wulfis og Janis, som er lidt længere nede af. Wulfis, yes. Det er lidt den samme historie som Lecce og Mitro faktisk. Det der med, de er nogen, der kan dræbe folk. Nu må vi se, om det bliver nok. Janis, som vandt. Janis vandt jo FNC sidste gang. Ham kan vi ikke lade være med at tage med igen. Det er forsvarende mester. Ikke en dag. Kigger lidt. Jeg har faktisk et rigtig godt øje til ham her. Avesta. Timmy lander på båden og har været rigtig, rigtig, rigtig dygtig til det. Lander sammen med Wulfis. Og det er jo... Hvis de kan splitte det, så tror jeg, de kommer til at chille begge to, for der er nok loot to op. Og det er lidt det samme her. Hvis at du som ukendt spiller kigger på sådan et kort her, Wulfis, stort navn, aggressiv spiller, det er måske nok til at skræmme nogen potentielt væk. Så to mand her, 20 kister, masser af de her fruit baskets. Jeg giver ham the benefit of the doubt. På din vej også, Kuno. og sender ham videre. Skal jeg kigge lidt længere ned og nævne nogen? Neppy er her, har altså indtil videre blevet sat på hele det her Coral Castle helt alene. Der er jo altså rigtig, rigtig meget loot, men har ikke faldet i mange smag indtil videre. Jamsite, også et stort navn, der er her. Martos er også i det her heat her. Og jeg så ved at se Martos videre. Det plejer altid lige at være lige ved næsten Maestro, ADN, Tobi HD. Der er nogle af dem, der bliver sværere nu, fordi der er mange af dem her, jeg tror, der godt går videre. At den lander altså tæt på hot i, det er ikke helt top. Altså, en dårlig spiller. Dietrichs ind i Authority, han går nok også videre, tror jeg. En rigtig dygtig tysk spiller. Det han tænker jeg, du har ret i. Han er under Wulfis. Jeps, han er fundet. Det bringer os altså ned til, at vi lige mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og
lige præcis det her, så tror jeg, der er altså mulighed for rigtig mange forskellige. Og måske nogle af danskerne til at lave noget vildt her. Fordi der er ikke nogen umiddelbare, hvor jeg tænker, de her, de skal nok gå videre mere. Ikke, i hvert fald ikke, hvis jeg ikke har misset nogen. Nej, det er også her min, de skal nok gå videre, liste stopper. Jeg ville måske lige tage den for os og så smide Nebby over, hvis at han har godt styr på, hvad hedder det, Coral Castle, Offspawn, og muligvis får det alene. Altså nu er listen jo ikke komplet her, men det er altså... Jeg kunne nævne bare, var Nate måske, han blev top 10 en af dagene i qualifiers. Ja, og hvis en man mand med meget dagene, svingende resultater ellers. Cartoon, ellers også en spiller, som jeg har et lille øje til. Han kunne du nok også godt smide videre, han gik altså videre op. To af dagene, tror jeg, til finals, han kan du nok også godt smide over. Og du sagde SB Nate, havde du også lyst til at smide videre? Det gjorde jeg, fordi der mangler vi top 10 en af fire dagene. Mand, Kuno, og altså, folk som 4 i Vino, en spiller, der jo faktisk har ejet wagers inden i meget, meget, meget lang tid, været en af de aller bedste, men er først lige for nylig begyndt rigtigt at konvertere sine mekaniske evner over i solo. Han er meget uerfaren. Kunne være lidt en dark horse til at gå videre. To finals appearance i qualifiers. Kan jeg give dem erfaring nok? Og hvordan var de to finals? Hvad var resultaterne i? 87 og 17. Så en i hver ende, må man sige. Ja. Spiller nok lidt den her stil her, som vi har nævnt før med Mitro, med Wolfis, med mange af de andre. Det er enten top 10, eller så er det bund 10. Sådan er det jo typisk på de her lidt mere, hvad skal man sige, markante aggressive spillere. Det er jo enten rigtig, rigtig mange point, eller knap så mange point. Det er sjældent, at de får de her midterpositioner. Ja. Kuno, der er ikke sådan rigtig noget, der lige popper i hovedet på mig. Det er bare at tage to hver nu. Jam side, hvis jeg skulle starte, så bliver jeg nødt til at smække ham videre. Hvis du skal have lov til at vælge en fra listen, Kuno. Jeg kigger lige her. Jeg tror, er det ikke lige ham, jeg gerne vil? Jeg tror, det bliver nok Kreis. Kreis? Ja, for han vandt altså en solo-cup for ikke så lang tid siden. Han er to under Swaps. Ja, jeg ser ham. Ja. Kreis. Han kunne godt være Dark Horse. Når man vinder en solo-cup, så kan man finde ud af at spille solo. Så er det i hvert fald. God pointe der, Kuno. To, der lige ligger i mine øjne på nuværende tidspunkt, det er Shadow, der altså er duo med Dixie. Ja. Dygtig spiller. Og så en anden, jeg lige hurtigt tænkte på, det er ham her, Krutgut. En spiller, som jeg faktisk ikke ved særlig meget om, men som jeg synes har vist gode takter og har gjort det rigtig, rigtig fint. Jeg tror stort set alle qualifiers, men jeg vælger altså her gå med et semi-rødt-hvidt flag og tage Shadow, smid ham videre. En plads tilbage, Kuno. Hvem får lov? Jeg tror, det bliver Nate, som jeg nævnte før. Har du taget ham på? Ham har jeg nævnt. Nate er videre. Den er så svær nu, fordi der Clay er mange... Clay Will Creasy, altså... Det kunne også... godt være ham Vino, du nævnte lige før. Så, fordi han kom jo også til finals to gange og fik en 17. plads. Så har han jo vist, at han kan gøre det. Vino. Jeg tror, det bliver sådan noget stil her. Jeg tror, de sidste 5 pladser i det hele her, det er meget op for grabs. Måske de næsten 10 pladser, men hvor det sådan er lidt... Også, jeg ved godt, vi har sagt det stort set med hver eneste heat, Kuno, men der er jo altså... Plads til overraskelse, stort set i alle heatsene. Det er jo som sagt kun de her 30 point. Det er meget skrøbeligt. Det handler om at få en dropspot alene til at starte med. Og så derfra spille stille og roligt. Altså folk som ham her, MacBall her. Jeg kender ham ikke overhovedet. Det lander på to kister. Men det kan altså være lige præcis det, der er konsistent nok til, at han over den lange bane bringer nok point. Det er ikke mange point, Sule. Det er virkelig mange point, man skal det have. Det er det ikke. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se alle danskerne. Jeg tror... Jeg sagde, at hvis vi kan få omkring 10 med, så ville det være en drøm. Og hvad 5, har vi? 6, 3 er tilfreds, og vi har rigtig mange flere end dem med. Hvad har og vi prædiktet? Det gør mig jo selvfølgelig fortrystningsfuld. Vi har 7, 11, 14 danskere i finalen. Kan vi få så mange sul, så tror jeg, vi har en fest og se frem til på søndag. Ja, så har jeg klaphatten på i hvert fald, og sidder og trækker i snoren alt det, jeg overhovedet kan der. Jeg tror, at det er simpelthen de 100 spillere, vi regner med. Ja, regner det. Eller, jeg ved ikke, det er dem, vi har valgt i hvert fald ud fra den her liste her. Kuno, hvis du skulle vælge en mand, din favorit. Du har jo en rød-hvid hat på. Jeg ser det sådan her, at Thomas Ode, han går videre i morgen fra båden. Der er ikke nogen, der tør at lande på Thomas Ode i båden til finals. Og så kommer Thomas altså ud med noget loot, han ikke har været vant til at have i den her sæson. Så vinder han turneringen. Thomas Ode, chat, det er... Kunos pick til at vinde det hele.
Jeg kunne gå samme vej. Jeg er meget, meget enig i meget af det, Kuno siger. Jeg går med et lidt mere kedeligt, ikke så dansk pick. Jeg tror altså, Riesenae, han kommer til at vinde hele soloturneringen. En spiller, der har et rigtig fint landingsspot, claimet mod spillere, der er rigtig, rigtig, rigtig bange for ham. Og har vist i lang tid nu, at han er en af de allerbedste solospillere, hvis ikke den allerbedste. Så der er mange navne, man kunne vælge at tage. Men jeg vil sige tusind tak, Kuno. Skal du lige have lov til at shout out dig selv en gang? Gaming Kuno overalt. Husk at følge min nye Insta. Den er IRL content. Gaming Kuno overalt, også på Instagram. Hvis du kunne tænke jer IRL content, ellers så har det været en sand fornøjelse. Og se med, muligvis se, at... Ja, det er jo det, og det var faktisk lige det, jeg ville til at sige. Hvis du kunne tænke jer derude og se videoer, hvor mig og Kuno efter finals lige kigger tilbage på vores resultater, og så reflekterer, hvad der måske gik galt, eller hvad der kunne have gået anderledes, hvad der gjorde, at nogle af de store navne måske ikke klarer den, måske klarer den, så smid altså et like på den her video, så vi kan lide, at den her type content, det er noget, I kunne tænke jer at se mere af. Ellers så har det været os to. Husk at subscribe nedunder, der kommer flere videoer, ligesom den her. Husk at like videoen, og brug Kusul i itemshoppen, så er I nogle dejlige mennesker. Det var alt for nu. Kuno, vi glæder os. Det er i morgen, det hele går løs. Vores tid lige nu. Vi hæpper på danskerne. Vi har danske flag klar det hele. Det er altså klokken... 14.45 på Twitch og TV. /Sul eller /GamingKuno. Jeg håber, vi ses til Courage af Hits. Det har været en fornøjelse at, at streame for jer. Eller ikke at streame for jer. At lave den her video her. Så tusind tak, fordi I har givet med. Vi ses, boys. Hej hej.